40, fed og færdig. Jeg løber for at kunne løbe hurtigere. Ikke hurtigere, mens jeg løber, men hurtigere i hverdagen. Jeg er familiefar og far til tre drenge. Sigurd den ældste, Buster den mellemste og Charlie den mindste. Jeg har lavet dem sammen med Sofie, min kæreste, som jeg bor sammen med på 16 år i et haveforeningshus, små 10 km uden for København. Jeg har løbet 3 gange om ugen i 5 måneder nu, og det er stadig hårdt, selvom jeg kun løber 2,1 km. Jeg løber den samme rute hver gang. For tiden vågner jeg næsten altid træt, uden lyst til at gå i gang med dagen. Men så snart jeg er på benene, og der er gang i maskinen, kører toget som det skal. Det hjælper at løbe. Det hjælper på stressen, som strammer i halsen, tynger brystet og kramper i min hjerne, så det slører mit syn. 42 er over halvvejs, og det er ned ad bakke herfra med næsten alting. Faktisk har jeg kun en tredjedel tilbage at leve i, hvis jeg ender som min far. Han blev kun 63. Om 8 år er jeg 50. Det går ondt i mine skinneben, hver gang jeg har løbet. Jeg løber 3 gange om ugen. 2 gange om ugen. Nogle gange 3. Jeg tror ikke på stjernerne. Jeg tror ikke på skæbnen. Jeg tror ikke på genfødsel. Jeg tror ikke på Gud. Jeg tror på tid og afstand. Uendelig tid og uendelig afstand. Jeg løber 2,1 km på cirka 16 minutter. Det har jeg gjort, siden jeg startede. Måske bliver det bedre til sommer. Måske skal jeg forlænge min rute snart. Jeg er snart 42. Jeg gider ikke være fed. Og jeg er satanede med ikke færdig.